For at tiltrække flere forskellige typer kunder til din salon, og vigtigst af alt holde på dem, skal du vide, hvordan du tilpasser dine gellakbehandlinger. Naturnegle er forskellige i både tilstand og styrke, så du skal være i stand til at tilpasse behandlingen. Når du skal vælge mellem de forskellige C&D gellak, base og topcoats, skal du tage følgende i betragtning. Identificere, hvor god eller dårlig tilstanden af naturneglen er. Hvad er kundens livsstil? Hvor meget styrke og holdbarhed er der behov for? Hvor meget tid og engagement er kunden villig til at investere? Denne kombination af base og topcoat er velegnet til en stærk, sund naturnegl med optimal fugtbalance. Neglen vil være meget fleksibel og har ikke brug for en topcoat med meget styrke. Perfekt til en kunde med en livsstil, der ikke indebærer meget madlavning, rengøring eller opvask. Når vi bliver ældre, har neglene også en tendens til at blive mere stærke og har derfor brug for en mere fleksibel topcoat. Aftagningstiden er 5 minutter. Original topcoat passer til de fleste af dine kunder. Det er en kombination, der er velegnet til negle, der er normale i styrke, men som stadig kan være lidt tørre eller have mindre riller i neglene. Original topcoat vil give den nødvendige styrke, og på grund af viskositeten vil den også udjævne overfladen. Aftagningstiden er 8-10 minutter. Hvis neglene er svage og tynde, eller bare meget tørre, har neglene brug for mere styrke, og her er denne kombination det bedste valg. Det kan være, at neglene er ødelagte eller overfilede, så her vil Duraforce Topcoat give den nødvendige styrke til naturneglen. Aftagningstiden er 15 minutter. Hvis en kunde har helt normale negle, men kæmper med, at produktet skaller af på grund af en aktiv livsstil eller har skadet negle, vil Wear Extender Base Coat give en stærkere binding til neglen med mulighed for at udjævne eventuelle riller eller skader. Aftagningstiden er 15 minutter. Hvis en kunde med en aktiv livsstil har negle, der er svage, tynde, tørre og måske endda overfilede, så de har ujævnheder og riller, vil kombinationen af Wear Extender Base Coat og Duraforce Topcoat give en bedre binding, holdbarhed og jævne eventuelle ujævnheder ud, samtidig med at naturneglen får den nødvendige styrke. Aftagningstiden er 15 minutter. No Wipe Topcoat er en topcoat, der bruges til at opnå et blankt kronlook. Den kan bruges i kombination med tidligere nævnte kundetilpassede behandlinger for at sikre, at styrke og holdbarhed er tilgodeset. Viskositeten er meget tynd, så hvis den påføres for tyndt, kan den blive misfarvet. C&D LED-lamperne er designet til at hærde alle C&D lyshærdende systemer. De er fremstillet til at sikre den korrekte hærdning, der giver langvarige resultater. Den ergonomiske og brugervenlige C&D LED-lampe har patenteret hærdningsteknologi, der optimerer lys, tid og energi for at opnå den maksimale glans og holdbarhed. Knap 1 hærder alle C&D Base Coats. Knap 2B hærder alle C&D geléer. Knap 2S hærder alle C&D gellak gel polish. Knap 3 hærder alle C&D topcoats. C&D LED-lampen har fordybninger i bunden af lampen for korrekt placering af hænder og fødder. Korrekt placering af tommelfingeren eller stortåen sikrer, at hele hånden er placeret korrekt i hærdningszonen. Du finder den lille fordybning i begge sider af lampen til hærdning af begge hænder. De første sekunder med lys er afgørende for produktets endelige hærdning. Derfor må du ikke trykke på knappen, før hånden ligger stille og er placeret korrekt i lampen.